Hej, jeg er tilbage med en ny videovejledning fra Pink Mule. Denne gang er det den sidste nye Lambo, eller Navatube. Det er den sidste nye, der hedder Lambo Transformer. Den ser en smule anderledes ud, end vi er vant til. Knappen stikker lidt mere ud end de andre versioner. Man kan skrue den sammen her. Man kan bruge flere typer batterier osv. osv. Men jeg vil lige starte med at tage et hiv, og så vil jeg sætte kameraet ned, og så vil jeg vise en detalje på. Væske. Jeg har en fattig V3 atomizer på, som jeg husker havde. Og den bruger jeg bare til at dryppe med. Men jeg tager lige kameraet ned, og så vil jeg lige skilte ned, og så vise, hvordan man samler den og de forskellige indstillinger. Der har vi så alle delene skilt ad, og jeg vil starte med den største del, som er selve måttet. Der er det lavet sådan, så at der er sådan en række huller her ved toppen. Jeg prøver simpelthen ikke at fokusere, så I kan se det. Og det er simpelthen, hvor man kan justere ens airflow, hvis man har en tank på for sådan. Og det virker faktisk forbløffende godt. Og der skal man bruge den her ring, hvor man simpelthen bare skruer den på, inden man skruer ens topcap på. Sådan der. Og når den er skruet helt i, så er der fuldstændig lukket. Og så kan man så justere efter, hvor meget luft eller hvor meget airflow man vil have på med selve topcappen. Og så skal vi så have valgt et batteri, og vi kan jo starte med den mindste, som er et 18350. Plus op først. Skruer vi røret på her. Og da det er 18350, ja, så skal der skrues lidt. På med endkappen, hvor nogen kan være en mule på. Displayet lyser lige. Og så kan man så begynde at stille ens volt. Displayet, det er meget kraftigt, og det er i hvert fald kun på kameraet, fordi når man ser det normalt, så virker det meget stille og roligt, og tallene er godt nok lidt svage, men selve lyset og displayet virker ikke så kraftigt, men når man ser det på kameraet her, så er det altså ret kraftigt. Så jeg kan i hvert fald ikke vise det på kameraet, fordi det er en eller anden årsag, så kan man slet ikke se det, lige meget hvordan jeg indstiller kameraet. Så. Men det er jo som vi kender det, plus og minus og powerknap. Og 6 tryk, så viser den, hvor meget strøm der er tilbage på ens batteri. Og jeg mener også, den kan vise ohm. Så der er lige en C4 på. Og lad os se. Ja, 5 klik på den her, der så viser ohm. Lidt synd, at jeg ikke kan vise displayet, fordi den er faktisk behagelig at sidde med. Men det er ikke til at se på kameraet, kan jeg se. Nå, skidpyt. Hov. Så skal man så lige sørge for at få skruet ordentligt på, for så kan man godt skrue hele toppen af. Men det er så sådan her, den ser ud i mindste mode. 18350. Og hvis man så vil have et lidt større batteri,
Så er der for eksempel 18500. Af med endcappen. Og så bare skrue den her. Og så stille og roligt spænde den herinde. Og så holder den lidt længere tid, den er en lille smule længere. Men i sammenligner med en mini lampetube eller mini lampe, så er der ikke en helt stor forskel. Så den er stadig sådan forholdsvis lille med et 18500. Men jeg kan nok bedst lide at bruge 1850, så har jeg strøm til hele dagen. Der bliver selvfølgelig noget større. Jeg synes ikke, det gør noget. Sådan der, på vindkappen. Og så er det stille og roligt skruet til. Og vi kan jo sammenligne med en almindelig lampe i fuld størrelse. Ikke meget forskel. Det er der altså ikke. For mig, der holder den her i 1850 uden tvivl en hel dag. Det er jo selvfølgelig forskelligt efter hvor meget man damper. Og så vi prøver at smide den her C4 på. Endnu en ting, som er rigtig lækker, det er, at der er gjort plads til en C4. Så man skal ikke hen og bruge adapter. Med mindre man skal have en T3'er på, så kan det godt blive nødvendigt med en adapter, fordi det passer simpelthen ikke. Så skal man altså lige have en adapter på. Og der skal man også lige huske selve connectoren, så centerposten eller plusbogen, den er fjederbelastet, som på nogle af de nyere lava tubes. Så der skal man lige trykke ned, samtidig med man drejer. Sådan der. Og så passer den der på. Lige justere den op i volt. Sådan der. Så det kan altså lade sig gøre at bruge en T3'er. Vil gøre mine favorit klevermøjser lige for tiden. Men det er stort set sådan, den samles, og jeg kan rigtig godt lide, at man kan skille toppen med, så du kan komme ind og gøre rent ned omkring selve connectoren og selve den der pluspol. Rigtig fede ting. Og så bare det, at man kan justere selve airflowet her. Det er jo selvfølgelig ikke nødvendigt med alle tanke, men de steder, hvor der er luften, eller lufthullet, sidder helt nede ved gevindet, og tanken måske går helt ned og slutter til, så er det alfa og omega med de her lufthuller. Og det finder man lige hurtigt ud af, om det man bruger har gavn af det herop. Og det er rigtig gode ting, at den er der. Men jeg vil tage kameraet op, og så lad os lige snakke mere om den her. Og jo, den er selvfølgelig noget lang med 1850 batteri og en T3'er. Det er den. Vi prøver at sammenligne med en EVIC og T3'er. Så det er ikke lige en, man tager i lommen. Som jeg har den her, men skruet helt sammen med et lille 18350 batteri. Så fylder den altså ikke meget. Personligt kan jeg bedst lige at bruge de her røde AV-batterier. Det er igen en smagsag. Jeg synes, det er dem, der holder længst tid og yder bedst. Prøver sådan lige at prøve
med min yndlings atomizer. Og det er den her Vision Eternity. Og se hvordan den ser ud. Passer meget godt. Så nu kan jeg selvfølgelig ikke huske rummen på den, men det bruger jeg så lige at kunne tjekke. 1,3. Kan jeg vist godt lige tåle at skrue lidt ned her. Meget fede ting, man lige kan tjekke med 5 tryk på selve fejlknappen, hvor mange ord min smajs er på. Jeg må indrømme, i starten, da jeg fik den her dør, når jeg sad og samlede den, og ja, det lignede jo en efterligning af en GG, hvor der knappen stikker ud, og havde den siddet hernede, jamen, så havde man ikke været i tvivl. Men den er sgu meget god, den har sgu overrasket mig en del, må jeg sige. Se nu, den her for eksempel, den har kun luft via selve gevindet, så hvis jeg skruer helt ned for den her, så kommer der bare ikke luft igen. Og så åbner helt op for den. Så er der masser af luft. Det er så fedt ting, at man lige kan sidde just der, hvor tungt man har suget. Nogle kan godt lide, at der er et meget fast sug, nogle kan godt have, at det er meget løst. Jeg ligger sådan midt imellem. Det må endelig ikke være for hårdt at sidde og suge. Den har fungeret perfekt i de porer, jeg har brugt den. Og er nok den Lambo Lava Tube, som man nu kalder den. Som jeg synes har fungeret bedst. Jeg kunne godt lide Lampo version 4, men bare det at man har mulighed for at indstille længden på den her, og så vælge om man vil køre den med største mode, eller man vil køre den helt ned og bruge de helt små batterier. Og der er også et gevaldigt forskel på at sidde med sådan en kæppert her, og så hvis man vil have den med på arbejde. Det er sgu helt sammen. 1850. Og så lige op med rollen. Det er hjælp lige lidt på det. Suveræn mod. Jeg vil sige, kan jeg ikke lige huske præcis prisen på den, men jeg mener, den ligger på, man kan hænge mig på, lidt over 600 kroner. Og det synes jeg, der får mig altså rigtig godt mod. Den eneste lille minus, jeg har med den, det er ringen her. Man kan godt komme til at sidde og skrue op og ned på den her, og lige pludselig sidder man bare og ikke får noget luft. Den skulle måske have lavet en eller anden form for med nogle klik, og så det går ind, man bare lige kommer til at skrue i bund, og så sidder man lige pludselig og suger på dyren. Altså det er en bagatell. Modet i sig selv fungerer perfekt. Knappen fungerer også perfekt. Den rasler. Det er vi vant til. Så klart en anbefaling herfra, hvis man godt kan lide Lava Tubes, Lambos i det hele taget. Så det her nok den bedste heller indtil videre. Jeg har i hvert fald ikke haft nogen problemer med min overhovedet. Den har fungeret perfekt. Og
bare det, at man kan skrue toppen af, og så komme ned og få rengjort hernede omkring. Det er jo perfekt. Det er jo tit med de her mods, der kan altså godt være svært at komme ned og få gjort ordentligt rent. Og her der kan man skrue hele topdelen af. Så det har i hvert fald virket suverænt for mig. Og jeg har nok mest brugt den med 1856, med mindre jeg har skulle have den med på arbejde. Så har jeg selvfølgelig brugt det hele lille batteri. Men herhjemme, hvor jeg typisk har den stående foran computeren, der gider jeg ikke at skal have sådan en lille batteri, så jeg lader den 2 gange om dagen. Så der skruer jeg den her ud, og så i med 1856. Og gevinden, de kører faktisk uden problemer. Sådan der. Lige justere luften. Bum. I hvert fald helt klart det bedste Lambo mod de havde indtil videre. Men det var sådan set alt hvad jeg havde. En Lambo Transformer fra Pink Mule. Se snart igen. Hej. Pink Mule.